ikke striser her. Nej. Her skal du aldrig. Heller ikke. Nej. Nu snakker du kraftedeme ordentligt. Så længe der ikke er nogen, der generer, så skal jeg nok snakke ordentligt. Der er ikke nogen, der generer dig, når du kører. Nej. Hele verden. Du gør det til et problem. Du gør det til et problem. Du gør. Jeg ved hvorfor. Det er fordi, du godt vil have noget brugt over. Det er okay, du også. Ja, du kan. Jeg brokker mig ikke, medmindre der er en årsag til det. Og hvor tit er lige en årsag til det? Nogen generer mig. Det gør de jo ikke. Det gør de jo. Det gør de da ikke. De holder stille. Og jeg kan forstå, der har været en episode, mens vi har været ude at køre. Hvad var det? Det er jo en eller anden idiot, der vil dytte efter dig. Det er mig, der lytter efter ham. Nej, Men der er igen frygteligt. det tror jeg. Du gjorde det i skjul, for jeg så det ikke. Du fortalte mig bagefter. Så sad jeg der med åben på løber. Tænk, hvad gjorde du? Gider du godt lade være med at bruge sprinklervæske? Hvorfor? Vi vaskede bil i går, den roden er ikke beskidt. Jo, nej. Det er indenpå. Jeg tror, det er en sekt, der lige. Prøv lige at lugte nu. Ja, jeg smelter det godt. Hvor er det ej? Inde i helvede. Og så er der lidt sol. 300 meter. Du brokker dig igen. Jeg sagde ingenting. Jo, du gør. Altså, hvad er en køretur på vej ud? Bridge. Seriøst. Ja, okay, den har ikke været nær så under. Nej, hvad synes du så? Men det er jo ikke. Nu bitcher jeg igen. Folk i Seat. Ved du hvad, det er hver gang du træder koblingen ned, så brokker du dig. Ja, fordi jeg er ikke fri vand til at køre for helvede, men der kun Seat eller Seat foran. Jeg var lidt tænkt på, det er ham foran den bil, der er galt med. Kører der en foran? Kan du ikke finde gear? Nej, for helvede. Så er der roder med gear. Ved du hvad, det her er nok en dårlig reference, men gravide kvinder får nogle gange noget at fokusere på. Fokusere på hunden. Nej. Fordi, så bliver du ikke gal. Det er galt. Fokusere på hunden. Jeg tænker at fokusere på min knytningskald. Vil du slå mig? Hele dagen. Det kan du godt finde på. Jeg har det så vidt. Så har jeg en open and shut case, når vi sidder i retssalen. Nu til sagsøm. Du kan fandme at slå dig. Nej, det var noget heller ikke. Man kan lide af deres mors biler med deres... Fokusere på hunden. Ja. Så hunden er ligeglad. Den kan godt tage det. Den siger ikke noget. Nej, Ja. jeg skal kunne tage det. Ja. Så smider du Ja. det. Ja. Ja. Det var derfor, jeg har det. Så kunne jeg have en bitch over og brokker lidt. Det er så brokker ham, det kan jeg sige. Ja, du brokker dig. Ja. Ja. Og så når jeg ikke kører med dig. Hvad så? Ja. Hvad? Kun lidt. Kun lidt? Ja. Det vil sige, når jeg er med, så brokker du dig. Fordi du har en at brokke dig til. Det er både ondt og godt, jeg er med. Nej, jeg brokker mig bare mere, når du er med, fordi så har jeg nogen, der brokker til. Altså, det giver sgu da mening, gør det ikke? Din fornuft. Hvis jeg nu sidder i bilen alene, ikke, og kører, som man nu skulle gøre, og sidder her bitch og brokker mig, så tror jeg, folk jo kraftigt med enten jeg synes, fredag, jeg har et eller andet installeret min bil, hvor jeg sidder bare i telefon samtidig. Ingen holder han noget røv, nu kan køre med, og de er ikke hvis du kører nu, så tror jeg, det er lidt slet. Nej. Det kan være, når du ser den her video, så tænker du, gud, er det mig? Det er som dig, jeg har der en lille gris. Sådan er det. Hvad, det gør jeg? Ja, jeg er rødhåret. Hvad er din undskyld? Jeg følte med, hvad din undskyld. Og se, nu er vi her. Har du koblingen ned? Nej, er det nu? Ja, det er nu. Det er cirka nu. Du kører igen fra Byske, men må godt køre 80 endnu. Ja. Når man skal køre 50, man rammer Byske. Jo. Prøv så der. Jeg kan ikke klare. Slippe kørekort. Ja. Nej, men du kan trille dig ned nu. Hvad? Du kan trille dig ned nu. Hvis vi kørte i dynerne, så kunne den sgu ikke. Den har været nede ved 20 nu. Den har været stoppet af kantsten og grus på vejen. Siger du, jeg kører på kantstenen? Nej. Siger du, jeg kører på kantstenen? Nej, det er byen, der ser
laver han der? Han læser af, tror jeg. Så. Men er det en motoriseret julebøger? Nej, det er bare Det er behageligt at være sammen med, når du griner. Ja. Lige netop. Du har ikke fået lov til at gemme bøgen. Kom ned og det. Det skulle da blive lastbil. Ja, netop. Hold kæft, du brokker dig meget over en lastbil. Ja, nu har jeg en grund til at brokke. Nej, det er ingen grund. Og så tager du lige kejlen med, ja. Ja. Den der. Ja, 2 minutter. En anden bitching.